Nå, lad os komme afsted. Ja. Ja. Jeg tænkte, ja, der var et, jeg synes, jeg tænkte over noget stil, men jeg er klar. Hvor er du henne? Nå, skal jeg ned i hulen? Jamen, jeg er gået ned. Jeg tænker i hvert fald, det laver en lille trappestige. Hvor er det fancy, hva'? Jeg tænkte bare, vi skal gå ned af mod, hvad hedder det, broen af. Vi har jo vores lille... Nå, den bro. Ja, vi har vores lille nedgang her, agtigt. Vores helt egen private trappe. Hullede trappe også til det med. Ja. Vi var derovre ved armen. Hvor fanden blev det? Hold da kæft, du forsvandt lige pludselig. Og nu blev forbindelsen meget sjov herovre. Prøv lige op, ikke? Jeg skal lige tage tid til at... Hvad fanden sker der her? Jeg ved overhovedet ikke, hvad der sker nu. Den lagger fuldstændig her ved mig. Jamen, den lagger faktisk ikke ved mig. Så nu er den okay. Det var fordi den det var serveren, som vi spiller på, som der lige pludselig den skulle lige gemme. Forfra. Hold da kæft, det var godt nok irriterende. Ja, der er stadig den her Grand Armada. Skal vi gå derhen der igen? Så er der Skygarden. Skal vi gå derhen igen, eller skal vi tage noget nyt? Skygarden. Jamen, så mangler vi jo noget andet. Vi har jo kun Gravel. Det lås bagefter et eller andet. Nej, come on. Så tager vi herover, så tager vi Cloud 9. Nu igen? Var det ikke der, vi kom fra? Nej, vi var derovre på den venstre side. Vi kan bruge det, altså, vi kan bruge det gravel, vi har nu. Og så kan vi nedstige med det jo. Ja. Så det burde være godt nok. Jeg starter i hvert fald. Det er godt nok tæt på. Shit. Det er en snesky. Ja. Fuck os. Det er bare ikke nu, at den skal lagge min computer. Eller forbindelsen i hvert fald. Hvor kæft, det er jeg. Nu virker det i hvert fald, tror jeg. Sådan der. Og... Så graver du bare ned. Nose! Sådan kan man også gøre. Ja, jeg er nødt til at prøve at bygge op igen jo, agtigt. Se, hvor han er. Der. Og så indtil gør det igen. Go on. Come on. Bang! Åh, jeg kan se Enderman. Ja, jeg kan også godt se. Og en creeper, der. Et skelet og en edderkop og endnu en creeper. Nå, du skal til at bygge nu. Kan du hoppe ned? Yep. Jeg kan også hoppe op. Ja, kan du ikke hoppe op i stedet for? Kan jeg komme op i stedet for? Det vil være lidt bedre. Så går jeg lige til siden der. Hvad så skal ud? Sætter lige noget. Kan jeg ikke sætte? Ej, my god. Okay, jeg sætter lige noget lys der. Sådan der. Så kan du også se, hvad du laver. Hjælp ikke meget, men okay. Okay. Nå. Men ellers så er jeg meget tak. Mange tak, Heder. Der er mange ting der. Min computer skal åbenbart bruge noget tid på lige. God. Havde du ikke nok gravel, eller hvad? Nå, du havde nok gravel. Hvor meget har du tilbage? Jeg har 13. Okay. Det var egentlig meget godt. Det var vist meget godt, at vi fik det der gravel med os. Spørgsmålet er, har vi nok? Nej, men det er det, jeg siger. Så kan vi bare lige tage og grave en række ned, og så graver vi. Så sætter vi den bare, når vi skal op igen. Jamen, det kan vi også godt. Hvor meget har du igen så? Jeg er færdig nu. Du er færdig nu? Nå, så må vi hoppe ned, så kan vi ikke tage noget af deres... Nej, men jeg tænkte bare på, at whatever. Det er jo selvfølgelig rent. Vi kan bare tage det her. Ja, men der er jo noget af det, der bliver til Nu fik jeg jo... Fuck. Jeg fik jo noget flint nu. Ja, kan vi ikke tage noget af det her? Det bliver til snebolde. Oh my god. Ja, så laver du bare... For jeg bare lave det om igen. Kan du lave det sådan der? Ja, det kan du godt. Yeah! Så gør vi bare det så. Jeg skal have mit hoved på dig. Ja, det skal du ikke gøre. Nå. Vi kan bruge dem til... Giver den ikke skade, når man kaster mod monster? Nej. Eller? Fuck os også. Men vi kan for sjov gøre det, hvis vi vil. Ja. Sådan der. Ha! Ja, så kan du lære det. Oh my god, mand. Det var du nok ikke så smart. Nej, vel lige lidt med os, og... Ja, der er nemlig en oh my god. Jeg skal lige dræbe et skelet først. Lige til mig. Sådan der. Bare spørg, hvad hedder det, TP til mig nu? Jeg kan ikke se dig. Der var du. jeg bygger lige her igen. Fuck. Samler jeg snibber. Der er en tvær.
Jeg mangler en bade. Nej, den er der. Jeg tror, du har det hele. Har du ikke det? Jo, nu har jeg det hele. Okay, kom. Og den tog, spaden tog skade. Nå. Sådan der. Jeg har lige det sidste gravel her. Jeg gider ikke have det mere agtigt. Jeg tror, det er fint nok det, som vi har nu. Så er planen, hvis bare at vi skal samle en masse... nu skal jeg til at sige sand. Vi skal samle en masse... Sne. Sne, ja. Fordi vi skal bruge det til at kunne komme over til de andre steder også. Så ej, hvor var det smart, at jeg lige fik lavet skovle til os. Ej, ja. Jeg tænker, ja, jeg tænker fandme med hovedet, jeg gør med. Det er jo helt sejt. Ja, ikke med noget andet. Nå, men vi må i hvert fald lige passe på her, fordi der kommer altså godt nok creepers og zombier og skeletter og hvad nu andet. Hold da kæft, mand. Der er godt nok meget, synes jeg. Det kunne være sjovt at sætte en fakkel herinde. Hvorhen? Åh, nej. Det er der, det bliver farligt, kan man sige. Nu skulle du ikke komme for tæt på creepersen. Det ville være lidt dumt. For tæt på creepersen? Jeg er inde under en sne. Ja, drøm. Men hvad nu hvis, at du bliver fanget derinde, jo? Så. Blokerer jeg bare for creeperen. Og så regner det også. Fedt. Ikke action. Spørgsmålet egentlig... det kunne egentlig være et godt spørgsmål. Hvis det... nu når det regner, og der er sne her. Smelter den så? Det ved jeg ikke. Det kunne faktisk være lidt ærgerligt, hvis det skete. Ja, især fordi jeg står herinde, så bliver jeg da drukket. Ja. Nå, jeg går til kamp. Hujo! Så laver jeg sneklodser. Sådan. Ja, cool nok. Jeg begynder at udforske lidt. Åh, der er en creeper. Kom her, creeper. Kom her. Kom her. Tæt på. Sådan der. Nej, fuck. Nå, ja, den samlede jeg lige op. Var det lige... du var tæt på, at du var blevet dræbt af det. Faktisk ikke. Var det? Det er stadig en del for mig. Nå, okay. Jamen, fedt. Jamen, så har vi da... Se, jeg stod helt herinde. Du er sgu da stadig meget tæt på mig. Jeg har da Niklo. Ja. Det er du ikke. Nå. Jeg er gået i gang i hvert fald. Der er rødt kød. Yeah. Nej, hvor lækkert. Ja, nej, hvor lækkert. Arme. Jeg er lige glad med at blive syg. Ja, fuck det. Jeg skal bare være med. Der er flere zombier. Kom her. Kom og giv jer et rødt kød til mig. Kom hit. Fuck, jeg er ved at dø nu. Det er ikke så godt. Hvor er køber? Kom ned i igloen. Jeg har en. Sådan der. Du må gerne komme og hjælpe i stedet for. Jeg har nok af det der. Hvad hedder det? Er det deres sne der? Altså, vi skal bare dræbe nogle dyr nu, og så skal vi have mad. Der er ingen dyr her. Eller, ja, du ved hvad jeg mener. Ja, ja. Sådan der. Jeg er stadig på et liv, du må stadig gerne komme hjem. Wow, det her det går noget sygt, det her sted her. Hold da kæft. Og det er ikke nu, det er ikke tid til at sprinte nu, man. Spirit, det er ikke tid til at sprinte nu. Wow. Det er også spørgsmål, hvor vi skal hen egentlig herfra. Måske ind i midten af snefildehutten? Måske. Hold da kæft, der var noget mange. Lille creeper. Ha, kast den. LOL. Du kunne godt ikke give skade til den. Jamen, de tager ikke skade af den. Nå, okay. Måske burde jeg lade være med at slutte med min spade. Sådan. Og nu er mit svær ved at faktisk være gået i stykker. Det er ikke så godt. Det er min spade også. Lad os se. Jeg tror bare, vi skal lige udforske den her. Lige den her. Ja. Indtil videre. Skal jeg finde op igen? Hvad siger du? Skal jeg op igen? Ja. Det her sted her er godt nok stort. Hold kæft, altså. Er der overhovedet noget her, som man kan få? Der er sne. Der er en edderkop. Der er en masse zombier nede, og creepers nede på den anden der. Ja, hold da mand. Hvor er du henne? Er du der? Okay. Og spørgsmålet er, hvor fanden skal vi hen? Skal vi grave os ind i midten af et eller andet, eller agtigt? Altså, det kunne jo godt være, fordi det er jo sådan rimelig forholdsvis langt ned den der. Jamen, det vil bare også give mening, hvis der er et sted, hvor der er et skud. Jeg kan se en kæmpe gris! En gris? Ja, en kæmpe gris herude i dag.
Og jeg kan se et sted, hvor man kan samle. Ja, det er der, vi skal ud til. Det vil jeg også gerne lige se. Jeg vil godt se den kæmpe gris. Jeg kan se den kæmpe gris. Så vi skal op ad herfra. Se. Sådan der. Må lige vente. Åh, stakkels computer. Ja, nu har jeg sat den, så den skal se langt. Så er jeg sikker på, at jeg kan se den gris. Jeg har den til normen, altså jeg kan se den herfra. Ja, okay, men hvad er sådan noget? Jo, jeg ændrer det. Nå, men jeg samler noget af det her sand, hvad det er, slik. Hvorfor? Det kan jeg ikke. Sådan der. Jeg begynder at lave... Og vi kan også hoppe ned. Jamen, det er ikke der, vi skal... Jeg